Scooby-Dooby-Doo, hvor er du nu? Scooby-Dooby-Doo, hvor er du? Snup en gulerod og snor dig fast til sofaen, for efter pausen kommer Snup i en Looney Tunes-serie. Tjek lige det her, venner. Festfyrværkeri for faraoer. Er du sikker på, at det er en god idé, Stubbe? Selvfølgelig. Hvad kan der ske? Der bliver en masse Scooby-Doo på den allerførste dag i det nye år 2017. På Boomerang. Scooby-Dooby-Doo. Og nu, det er det, vi alle har ventet på. Snup i en Looney Tunes-serie. Eventyr, gadgets, en klodset kommissær. Det er, hvad der kommer nu efter en kort pause. Inspektor Gadget. Sig mig, er Boomerangs bjørne gået i hi? Han kommer da til at sove helt til forår, uden at skøjte en eneste gang. Ej, det går ikke. De må altså vækkes. God idé, Masha. Ja, og så er Chrissy også op. Ej, Mr. Bean, I skulle ikke gå i seng. For der er bamsetime hele juleferien. Den starter i dag klokken 4 på Boomerang. Gør dig klar, for her kommer en hund, en pige og en klodset detektiv. Selvfølgelig taler jeg om Inspektor Gadget. Efter pausen skal vi ud i junglen og se, hvad junglebanden laver. Tiger, pingviner og skøre gorillaer. Nu kommer junglebanden. Tag med en tur på landet. I F for får er vi lige om lidt klar med flere løjer og skøre påfund. Nu kommer der masser af får i dit fjernsyn i F for får. Det bliver mægtigt sjovt igen om lidt, når fåret Frede er tilbage. Nu kommer der masser af får i dit fjernsyn i F for får. Smølferne er lige kommet til Boomerang. Smølf os nu. Hils på gammel Smølf. Han er helt ny på Boomerang. Du kan smølfe ham lige om lidt. Om lidt er der masser af små blå pelsdyr og en stor brun bjørn. Chrissy og lemmingerne kommer lige om lidt. Nu er der blå spektakler hos Chrissy. Chrissy og lemmingerne starter nu. Har du lyst til at se et afsnit af Looney Tunes? Så er du heldig, for det begynder nemlig lige om lidt. Hvad så, fæser? Her kommer Looney Tunes. Efter pausen. Det er katten mod musen, når vi blænder op for Tom og Jerry-historier. Og nu er det tid til at kigge ind hos Tom og Jerry. Hvad mon der sker? Lad os finde ud af det. Om lidt starter Bamsetimen med Masha og Bjørnen. Jeg ønsker mig også sådan en stor brun bamse til jul.
Nu starter Bamse-timen med Masha og bjørnen. Bamse-timen fortsætter. De skal lige varme pelsen op. Bum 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 boing, bum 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 og bang. Har du hørt om morgener på Boomerang? Nej, hvad er det? Det er et morgenhold. En mega sprød sag, som starter klokken 6 præcis og hver dag. Det er ret tidligt. Jamen, det er også den mest til mig. Vi børn vil lege. Morgenholdet er fyldt med fis, og det er lige noget for mig. Ja, det er da lige noget for dig. Kom og vær med på Boomerangs morgenhold hver dag klokken 6 på Boomerang. Så, nu er de varmet op. Bamse-timen fortsætter. Find din bamse frem, så den kan kigge med. Bamse-timen fortsætter med Mr. Bean og Teddy om lidt. Nu er der Bamse-time med Mr. Bean og hans teddybjørn. Om lidt fortsætter Bamse-timen med en stor brun bjørn og en masse små blå drillesyge lemminger. Det er da lidt koldt derude. Men her er det Bamse-time med Grizzy og lemmingerne. Han er sulten, han er fej, og han er en hund. Efter pausen kommer der en film med Scooby-Doo. Læn dig tilbage og nyd en hel film med Scooby-Doo. Det begynder nu.